Okay, det var derfor, vi samlede Mads Stimbergs før. Det var så, vi kunne bruge Rasmus til det her. Det er det, vi har Rasmus for. Rasmus, han er mega syg til at lave lort. Det er derfor, han hedder Rasmus. Hey dudes, det er Gina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved, hvor jeg lige nu ud af luft af Christine og min bamsebjørn, eller min, i hvert fald min bjørn, og den mandy. Vi er lige ude og skaffe lidt ting og sager, som jeg havde brug for, inden jeg startede dagens afsnit, og det har vi gjort nu. Jeg vil sige, at det er super meget nemmere at farme os ud, som han bjørn. Jeg tror lidt, vi skal ud og have lidt levels på den, så kan den få endnu mere weight, for lige nu har den næsten 1000. Og det, nej. Prøv nu lige at slappe af. Rulle. Lige nu har den næsten 1000, og det er rimelig meget, men vi har slet ikke fået nogen levels på den, så vi kunne sagtens lige få den op, måske 1200-1300 eller sådan noget, uden problemer, men vi har en del ressourcer på den, det er i hvert fald, og den mandlige har vi en del thatch på. Det var lige de ting, jeg lige stod og manglede, sådan lige umiddelbart i hvert fald. Lad os lige starte med at få det på plads. Og så lad os komme i gang med det, der skal ske i dag, hvor dag bliver mega fedt, fuldstændig ligesom det altid plejer at være. Så velkommen til, dudes. Jeg tænker, at vi starter med at tømme de her dyr her. Smid så meget vi kan over på bjørnen. Og vi skal også have givet vores bjørn et navn. I kommer med alle mulige fede forslag til, hvad han skal hedde. Og jeg har selvfølgelig truffet en beslutning, og nu giver vi det navn. Et mega fedt navn. Tusind tak jer for alle jer, der var med til at vælge, hvad den skal hedde i hvert fald. Så Dire Bear, er du klar til at få et navn? Hvad? Okay. Jeg ved ikke, hvad den lyder af. Brutter du, eller? Okay, du får et navn nu. Om du vinder eller ej, så hedder du Peter. Plus. Stille og roligt, godt bamsenavn. Og det er så meget det, du skriver. Du er så meget en Peter Plus, mans. Hvorfor du måske ser en lille smule farlig ud, end Peter Plus gør. Okay. Er du good nu? Er du klar? Alright, super. Så lad os lige få tømt Angersine en gang her. Så vi har alle det her, skal vi have. De der bær, der er vi lige glade med. That's the way we do it. Sådan. Okay, og take all. Kan du bære det? Det var fedt, hvis du kunne bære det. Det tror jeg godt du kan, fordi vi kan smide en masse adder her også nemlig. De der bær, vi har overhovedet brug på de her bær, så væk med dem. Fiber til gengæld. Fiber kan vi altid bruge, og flint, det var det, jeg var lidt ude for at skaffe. Smider vi mechobatterisene, og narcobatterisene beholder vi, fordi vi skal lave nogle narcotics. Vi beholder også lidt stimberries, fordi vi skal lave lidt lort. Det er altid godt med lidt lort. Hvad har du vægt? 511. Det er jo fint. Det er jo awesome, man. Kan jeg tage alt her? Det kunne jeg godt. Okay, så hvis du lige ikke løber nogen steder nu, kan jeg så ride på dig nu, Peter? Det kan vi godt! Awesome, mans! Perfect. Og jeg glemte lige at vise jer, jeg vidste også sidste sæson, men bjørnen den kan gøre sådan her også. Okay, den laver selv lyden, jeg behøver ikke se lyden, okay. Kan I se det? Jeg skal bare trykke på C. Den er mega fed, der står Rasmus, ham skal vi også lege med lige om lidt. Han er fuld af lort. Nej. Sådan. Okay, det er ikke så godt. Nu skal du ikke falde ud over her. Vi skal have bygget et rækværk her, fordi jeg har flere dyr nu, der er faldet ud over, mens de er vandet. Og det er ikke så godt. En gang faldt de lige ned til en alfa raptor, som jeg heldigvis klarede. Men det var lidt et problem. Så det kan godt være, at vi skal have gjort det i dag måske også. Fordi det er jævnt irriterende. Nu kan vi ikke vandet. Okay. Så vi tømmer lige den her. Lad os starte med vores narcotics. Fordi det kan hurtigt tage lidt tid. Nej, jeg kan lige vise jer køleskabet her. Det har gået cirka 24 timer, siden jeg opstod sidst. Og vi har det rådne kød ned, jeg har lagt ind. Der var 10 rådne kød, og den har brugt cirka 24, så den bruger cirka 1 i timen. Og det tror jeg er meget passende. Det tror jeg er rigtigt. Altså, cirka 1 i timen, det er cirka det, vi bruger fuel også. Og det er sgu meget fint. Det kan vi godt bruge. That's pretty awesome, man. Så det er fint, men vi bruger en del sparkpowder på det, og det er sådan lidt. Vi gerne bruge sparkpowder på gunpowder, så det vil vi helst undgå, men det er sådan der, it is how it is, man. Så vi gør sådan her, det er det vi har lige nu, det er ikke så meget. Ikke så meget! Lad os lige få smidt dem her, og så får vi lige tømt de her også. Kan vi gøre det? Kan vi måske ikke. Vi gør det lige i hvert fald, alt hvad vi overhovedet kan. There we go. Vi kan lige politisk komme herover i. Så smider vi dem her ind i. Like that. Okay, og så har vi en masse thatch. Jeg har ikke engang plads til det her. Der er bare harvestet en masse thatch, vi har plads til 3. Den skal ikke være der. Okay. Okay, det var det thatch, vi har plads til. Fedt. Vi har heller ikke plads til noget stone, noget wood. Jeg har høstet for mange. Vi har for mange ressourcer. Okay, så lad mig lige bygge. Skal vi bygge nogle flere ting? Vi er nødt til at bygge nogle flere ting. Okay, så giv mig lidt fiber. Fordi så burde vi burde have nok til at bygge det, vi skal bruge. Lad os bygge large. Lad os bygge 1,
to af dem. Lad os bygge to af dem her, så det må være fint. Lad os bygge tre. Large. Boom. Okay, hvor har de dem? De er der. Og så lad os sætte dem herover. Lad os se, hvis vi går i K. Det er sjovt, det virker ikke herinde. Jeg ved ikke, om det er fordi vi bygger på ceilings eller sådan noget. Jeg kan ikke få dem, jeg ved det ikke. Det er meget mærkeligt. Men okay, vi kan gøre det sådan her. Vi kan ikke... Jeg kan ikke se det udefra. Okay, så må det bare blive så godt det kan blive. Ja, Lando er enig. Sådan der. Sådan der. Og... Like this. Alright, easy peasy, lemon squeezy. Så har vi tre ekstra, og lad os putte... Vi kommer til at smide wood i den her. Wood. Thatch i den her. Vi skal garanteret bruge en til fiber også, det finder vi lige om lidt. Men lige nu har vi en del fiber, tror jeg. Men jeg tror, vi har en del plads til fiber stadig. Oh, det har vi stadig. Vi har stadig lidt plads til fiber. Awesome. Lad os få lige de der stimbergs tilbage, dem er jeg jævnt ligeglad med lige nu. Så giv mig alle det her fiber. Vi har så mange ting her. Vi har så mange ting, der skal på plads, det er helt vildt. Alright, jeg har næsten brugt 5 minutter nu, og jeg har bare puttet ting på plads. Så skal jeg for det? Okay, vi er lige færdige her. Bum. Kan vi have mere? Kan den der? Nu kan vi ikke have mere. Okay, lad os lige lægge de der sten tilbage, så vi kan flytte os. There we go. Okay, så jeg tømmer lige de her dyr, så I ikke skal se mere på det. Og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen, og det er lige ved at blive aften. Det er faktisk aften, det er lige ved at blive nat nu. Og vi er lige ved at lave de narkotics, vi havde. Og så tænker jeg, at jeg har sat et skab mere op her, fordi vi havde lige pludselig alt for mange. Vi har en del, vi har faktisk okay meget flint lige nu, men vi har en hel del chokolade. Så tænker vi lave noget af det til sparkpowder og gunpowder også. Men nu hvor det er ved at blive aften, så tænker jeg, det er oplagt, at vi får noget lys ind i basen. Og vi har et mod på serveren, som vi kan bruge her. Auto torches. Auto wall torch. Lad den forkerte der. Han har ikke lagt den. Okay, den er med timer vi skal bruge. With timer. Har vi ikke lagt den? Har jeg lagt den? Jeg har lagt den alle sammen. Hvad skal ske for det? Hvorfor har jeg det? Det er åndssvagt. Okay, nu mens jeg er, så lad mig lige se om... Silent generator skal vi også lære. Men ikke endnu. Vi er ikke nødt. Der er nogen spørger, hvorfor jeg har så mange inventory points. Og det er fordi, jeg først lærer tingene efterhånden, som jeg får brug for dem. Jeg tænker, vi skal bruge en... Hvad det hedder? Scope. Vi fik en level. Nice. Sådan, vi har lært scopen. Og vi fik en level. Hvad skal vi bruge? Jeg tror, vi smider et sidste point i vægt her. Så har vi 350 i vægt. Fordi vi kommer til at skulle bygge en hel del mere. Det vil jeg blive mærkt nu. Jeg glæder mig helt vildt meget til at vise jer den nye bygning, vi skal i gang med snart. Men den kommer til at koste så åndssvagt meget sten. Så jeg er nødt til lige at vente til vi har, eller til at have tid til lige at farme monster meget sten i hvert fald. Så vi får lavet det her nu. Der vil gå. Okay, lad os lige kigge på, hvad vi skal bruge for at lave de her. Kan vi ikke lave dem her? Vi har dem hernede. Nå ja, metal. Vi har så åndssvagt meget metal også. Vi har godt med metal i hvert fald. Den er fyldt, den her. 1, 2, 3, 4, hvad er der? 5 her. Vi har 3.000 metal her, ikke? Der er 3.000 metal. Der er 3.000 metal. Plus vi har lidt i den her, fordi der ikke var plads til mere. Så vi kan lave nu. Hvis vi lige tager den der. Torches. Vi skal bruge... Auto torch with time. Vi skal bruge thatch, flint, stone og wood. Okay. Vi gider ikke tage dem først midt ind. Vi tager dem heroverfra for de her ekstra skab, vi lavede lige før. Stone. Wood. Thatch. Og... Na. Flint. Okay, hvor mange kan vi lave dem? Torch. Okay, med timer. Okay, vi kan lave 12. Okay, lad os lave 12, og så lad os lave nogle af dem her bagefter. Der skal vi bruge det samme plus cementing paste. Okay, så vi tager sådan her. Og... kan vi gå lidt stærkere, tak? Det er som at gå på munden her. Vi skal have noget lys ind i den her base. Også fordi, vi har ødelagt det her gamma, så jeg kan ikke skrive gamma mere. Gamma 3. I don't know. Jeg er sikker på, at Svig kan fikse det. Der er ham, der fikser det sidst. Bum. Og... bum. Og vi kan lige præcis bevæge os over til noget til Manningpix. Manningpix. Har vi en stack deck? There we go. Vi har en stack deck, vil følge. Torches. With timer. Den her. 26. Jeg tænker, vi laver... 16. Okay, godt lige tal. 16. Vi laver 16 torches. That's pretty awesome. Okay, så jeg tilbage lige om lidt, når vi lige får craftet de her. Og vi er tilbage igen. Jeg tror lige, vi kan nå at se det, inden de slukker. For de er jo trods alt på en timer.
Hvis vi skynder os op til basen, kan vi muligvis se dem. Jeg har sat det op. I gang i hvert fald, i levende liv. Rid, bjørn! Rid, bjørn, som du aldrig har reddet for! Rid! There we go. Er det bare mig, der ser helt skævt det her? Okay, jeg tror ikke det er skævt. Er det skævt? Er det ikke mega skævt det her? What the? Okay, nu slukker de alle sammen. No. Og nu er de alle sammen slukket. Alright, så dem har vi sat op, og det er mega fedt, nu er de alle sammen slukket. Jeg har også nogle herude tilsvarende. Det ser ud som om det er bare pilskævt. Okay, sådan er det lige nu. Sådan er det, det er en lille smule skævt lige nu. Det er bare fint nok. Okay, så vi har lavet en masse narkotics herover. Bum. Og bum. Lad os lige få dem op i vores narkotics kasse. Lige stack der. Og stacket der. Bum. Så vi har lidt narkotics. Det er faktisk ikke særlig mange narkotics vi har. Det er lidt et problem. Men jeg skal bare farme noget mere. Det er faktisk ikke noget problem. Så lad os lave nogle af dem her. Vi skal lave sparkvarter først. Skal vi bruge sten? Sten har vi herover i spandevis. En, to, kan jeg halve? Nej, det kan vi overhovedet. Okay, lad os lige få nogle af de her ting her på plads, som vi ikke skal slå rundt på. There we go. Og there we go. Og there we go. Hvad er det, jeg skal rundt på? Vi har sådan noget metal på os. Hvorfor har vi så meget stof på os? Det giver ikke nogen mening. Lad os få det herover. Bum. Og kan vi lige stack den her? Like this, og den der ind, og så giver mig 1, 2, 3, 4. Nu laver vi lige en bunk spark powder også her. 1, 2. Craft 200, og det samme her. 1, 2. Oh. Var den forkerte? Hvordan den var? What the? Sådan, there we go. 1. Okay, lad os lige tage 200 sten mere. Så laver vi en bunk, og så laver vi lidt mere gunpowder bagefter, fordi så har vi en masse ressourcer. Masser af de ressourcer, der tager lidt tid at lave, i hvert fald lidt forberedelse at lave. Kan jeg godt lige have lidt ekstra af. Bum. Og bum, bum, bum. Det var forkert. Dammit. 200. Og jeg savner helt vildt meget min chemistry bench. Chemistry bench. Den savner jeg helt vildt meget. Det var mega awesome. Så vi skal bygge den næste bygning jeg bygger. Det skal være sådan en tech bygning, hvor vi kommer til at huse fabricator og generators og køleskab og alt sådan noget elektricitet. Og det bliver mega fedt. Men vi er der ikke helt endnu. Jeg tænker at vi er nødt til at arbejde lidt på at få vores kibbelfarm op at køre. Før vi kan det, så er vi nødt til at gro de rigtige grøntsager. Lige nu bruger vi narcoberries her op, og det er fint nok. Vi får, er det 300 narcoberries per dem her om dagen. Altså i virkelig dage, rigtig dage. Jeg har lige tømt dem nu, og der er kommet 5 mere. Så det tager lidt tid. Og det er sådan det er. Men vi skal bruge mindst 4. Jeg tror ikke vi gider have en narcoberry farm alligevel her til at starte. Men jeg tror det er bedre at bruge bjørnen, og så i stedet for gro de ting vi skal bruge til vores altså vores kibbelting. Altså vi skal bare finde ud af hvor vi kan have 4. Lige nu har vi 2 her. Vi kan jo sådan set godt bare lade dem være. Det skader ikke nogen. Hvis vi kan plads til 4 et andet sted, det vil være fint. Enten så tager vi den der altan der og gør det der for eksempel. Det kunne godt være en løsning. Kunne det ikke? Kan vi have en fin løsning? Vi bygger altanen en lille smule ud der. Lad os lige prøve det. Oh. Okay, ingen grund til at voice dem neutral. Det har vi gjort. Så vi skal bruge 2 ceilings. Kan være, vi har det. Okay, det kunne også være, vi ikke havde det. Så vi skal bruge 2 ceilings. Alright. Så giv mig noget fiber, hvis vi har noget. Havde det ikke. Så kan vi have noget til mending page, jeg ikke skal bruge. Væk med dig. Boom. Fiber og... Okay, det var ikke særlig meget wood. Okay, så... Nej, ved du hvad, jeg har noget wood på bæverne her. Jeg kan godt lide... Og lige bruge det, som ligger de steder, vi ikke skal have liggende her. Bum. Wood. Fikset. There we go. Og lidt thatch. Okay. Hvad det hedder? Ceiling. Og vi bruger den her. 2 af dem. Bum. Kan vi bygge nogle railing også? Oh, ikke railing. Railing. Okay, lad os se, om det er det, vi skal bruge. Lad os se det engang, man. Bum. Og så tager vi dem her ned. Præcis sådan der, vi skal bruge mere railings. Vi skal bruge dobbelt mange railings. Okay, så vi tager lige smider dem her på. Og så laver vi de 2 mere. Bum, så kan vi fjerne den her. Væk med dig, du er i vejen. Og væk med dig også, du er også i vejen. Bum. Og det vi gør. Okay, så herop kan vi nu have vores farm. Tror jeg. Okay, jeg tror det. Lad os lige se, hvad skal vi bruge for large crop plot. Large crop plot. Vi skal bruge så mange sten, det har jeg glemt. Okay, det er fint nok.
det er sådan der. Det er sådan det er. Vi kan ikke gøre noget ved det. Vi har lige de her, vi smider herind. Og dig også herind. Fordi det ved jeg ikke, hvor vi skal bruge, men det kan være, vi sætter noget. Det kunne vi godt gøre. Det kan vi gøre bagefter. Lad os få styr på de her croplots først. Vi skal bruge wood og stone. Okay, jeg har meget sten tilbage her. Ikke rigtig noget. Okay, så nu tager vi hul på det her sten. Og det er også fint nok. Vi har 45 her. 1, 2. Det var ikke. Vi skal bruge wood også. 1, 2. 1. Kan vi lave 2 nu, så? Nej, kunne vi ikke. Hvad mangler vi så? Mangler thatch. Alright. Det er fint nok, vi har thatch her. Må jeg komme ind i mit skab, når det sker der? Ja, vi gjorde. Hvad mangler vi så? Mangler vi det hele igen? Fiber, stone. Okay, så fiber. Wood. Og stone arino. Og hvad mangler vi så? Mangler vi stone igen? Og thatch stone. Og... Oh, lad være. Thatch. There we go. You're dehydrated. Lad være. Drikker du bare noget vand? Der er ikke noget problem. Jeg har masser af vand. Okay, ned med dem der. Og så lad os lige få vores stummer på plads igen, så jeg ikke slår rundt på dem. Boom. Og... Boom. Okay, så lad os lige starte med at få sat dem her. De behøver ikke være helt lige, men de må gerne være sådan nogenlunde pæne i hvert fald. Lad os se. Oh, de fylder så meget. Havde jeg helt glemt. Hvis nu sætter dig. Yeah. Den var der lige. Yeah. There we go. Okay, du tager jævnt meget i vejen der. Der er overhovedet ikke plads her. Skal ske? Oh no. Oh no. Okay, så er vi nødt til at rydde. Ej. Demolish. Demolish. Obstructed. Er det mig? Jeg var obstructed. Jeg obstructed den. Jeg var i vejen. Jeg var for fed. Okay, se her. Okay, er der så plads til en her, eller? Gud, der er røv. Why? Hvorfor er ikke det? Okay, ved I hvad? Vi dropper de her large, de dumme. Large er dumme. Lad os se, om vi kan lave nogle... placer lige den sidste her. Og så får vi lige ressourcerne tilbage for den. Og nu begynder der regn. Lad os få dem ned nu. Krop. Lad os bygge medium. Vi kan bygge 4 mediums. Perfekt, man. Så bygger vi bare 4 mediums. Det er også fint nok. Så mange grøntsager skal vi ikke bruge. Vi skal bare have dem til, når vi laver kæppen. Ah, perfekt. Okay. Boom. Boom. Luk der. Okay, det er fint. Vi kommer til at vade lige ud i vores egen grøntsager. Det er fint. Jeg har ikke nogen problemer. Boom. Og... den sidste. Boom. Der vi går. Og så flyder... det er perfekt. Så flyder de op med vand nu her. Jeg ved ikke, vi har sikkert ikke engang de seeds, vi skal bruge. Alright, lad os lige tjekke med fertilizer engang. Hvad for en god undskyld? Vi har... nå ja, det var derfor, vi samlede... åh, oh, det var den anden dør, vi skal af. There we go. Vi skal lige spise noget mad også. Okay, det var derfor, vi samlede en masse Stimberries før. Det var så, vi kunne bruge Rasmus til det her. Det er det, vi har Rasmus for. Rasmus, han er mega syg til at lave lort. Det er derfor, han hedder Rasmus jo. Han er fuld af lort. Lad os tage en Stimberries. There we go. Og så laver vi en masse lort på Rasmus. Nej. Du havde en masse Stimberries på dig. Du får lidt health på dig. Bum. Er du klar, Rasmus? Lortemaskine. Åh, Rasmus, du er fuld af lort. Det er helt vildt. Ej, var der meget lort i dig, Rasmus. Bum. Okay, tror jeg, vi har nok lort nu. Ej, Rasmus, han har så ondt bag lige nu. Men hvorfor skal jeg udsættes for det her? Hvad har jeg gjort, Kumkin? Er det her mit liv nu? Skal jeg bare stå her og spise Stimberries og lave lort? Ja, det er det. Det er det, vi har derfor. Han troede, han skulle være en battlefield mere. Det skulle han ikke. Jamen, det blev der ikke noget af. Okay, there we go. Okay. Sådan. Og jeg talte selvfølgelig ikke, så ved jeg ikke, om vi har for mange eller flere. Vi har sikkert for mange. Det er også fint nok. Jeg kan godt tåle at have for mange. Vi har noget thatch her. Like this. Åh, det var så meget nemmere, dengang man havde en bil. Okay, så det vi har lige nu. Lige smidt det her af. Vi har det her. Skal vi lige fordele det op i vores... lad os lige fordele det op i den her. Og se, hvor meget det er. Vi skulle gerne have minimum 3 i hver. Det ved jeg ikke. Det har vi sikkert ikke nok til. Men så minimum 2 i hver. Okay, jeg ændrer det til minimum 2 i hver nu så. Kan jeg komme ud her eller hvad? 2. 2. Okay, jeg tror, vi har til 3 i hver. 2. Næsten 3 i hver. Vi har overhovedet til 3 i hver. Der er vi jo. Vi har til 3 nogen. 3 nogen! Det er også fint.
Hvor mange er der i dem her? Okay, de har næsten brugt deres træ. Åh, jamen det er fint nok. Det er fint. Nu skal vi sådan lidt bare have seedsene. Og så kan vi gro vores kibble thingies, man. Okay, jeg skaffer lige seedsene, og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Nu med de seed, vi skal bruge. Jeg tog lige Peter Plys ud, og det var rigeligt. Nu har vi alle de seeds. Det tog faktisk længere tid, end jeg havde regnet med lige at få de her seeds. Men nu har vi rock carrot og citronel. Så forsvinder den bare. Og saproot. Og sidst men ikke mindst long grass. There we go. Hvad står der her? Seedling, rock carrot seed, den er i gang. Og citroner, de går stærkt, mans. Og de her, de er i gang. Og de her, de er i gang. De er not irrigated, men det behøver de altså overhovedet heller ikke være, når man gør det udenfor. Det er kun, hvis du bygger dem ind i et drivhus eller sådan noget, så kan det betale, eller så skal de irrigates. Men udenfor giver det ikke nogen mening. Der er blot supply drop der. Jeg har ikke rigtig gået efter supply drop på den her ø. Det kunne godt være, at vi skulle tage rød og se, om vi overhovedet kan finde nogle supply drop sådan rigtigt. Det kunne godt være, at vi skulle gøre det. Jeg tænkte lige, nu har vi jo de her bær her. Vi skal, der er lige en sidste ting, vi skal i gang. Hvor har vi dem hen? Vi har dem der. Har en lille smule olie. Hvor der er bare ikke meget olie der. Og så lad os lige få de her hen. Det kan være, at vi skal bruge dem igen senere. Og jeg tænker, at vi lige laver lidt... lidt cook meat jerky. There we go. Cook meat jerky. Bum. Så skulle den gerne blive... Nu skal vi smide lidt mere. Jeg kan ikke huske, om det bruger sådan en her hver gang. Vi må hellere lade lidt ekstra derinde. Det kan lige så godt ligge herinde, fordi... Det er der ikke nogen grund til, at det ikke gør. Men vi skal godt ligge herinde. Bum. Og så har vi ude på... Hvad hedder hun? Siemens. Er det overhovedet en han eller en hund? Den har jeg glemt nu. Det er så lang tid siden, vi har brugt vores skildpadder sådan rigtigt. Så lad os lige se en gang, om det er en han eller en hund. Og så tager de æg, den egentlig har. Det er en dame. Du er en dame. Okay, undskyld. Det kan vi have lige æg her? Det kan vi sagtens. Vi har nemlig sammen en lille smule æg, mens... Og der er også et æg lige der, for eksempel. Bum. Det var ikke et æg. Så vi har en lille smule æg, som vi lige kan kroppe ind. Så vi kroppe det i et andet køleskab, fordi så er vi allerede i gang med vores kæmpe farm. Nu har vi de ting, vi skal bruge. Stort set i hvert fald. Lad os lige få lidt... Lad os smide de her to herinde i. Like this. Og så æggene. Bum. Og se, vi har en lille smule rådent kød der. Og rådent kød er rigtig godt, fordi på Bill Plus burde vi have en masse narcotics. Eller narcoberries. There we go. Easy peasy lemon squeezy. Det er super fedt, at jeg lige skal bukke mig hver gang jeg skal ind her. Så nu har vi... det var ikke det, vi skulle. Der. Kan vi lave 35 nu? Det tror jeg godt, vi kan. Bum. Er der også rådnkød her sådan noget? Der er også rådnkød der. Lad os lige se, om vi har flere. Vi kan lige så godt få lavet alle de narcotics, vi har. Fordi lige pludselig så står vi og skal mangle dem. Står vi og skal bruge dem, hedder det. Okay, bum, bum. Easy peasy, super mange bær. Jeg skulle tæmme sådan en bjørn for lang tid siden. Den er mega fed. Jeg elsker den allerede. There we go. Drugs, craft all, bum. Så nu har vi de ting, vi skal bruge til vores skildfarm. Vi er i gang med at gro de planter, vi skal bruge heroppe. Det er mega fedt. Vi kunne være, vi skulle sætte noget lys op måske, men det kan vi altid gøre. De er i gang nu, de seedlinger, og de kommer nok til at være i morgen eller sådan noget. Så begynder der at være ting herude, og så skal vi selvfølgelig lave noget mere kompost. Noget mere fertilizer hedder det. Bum, men det arbejder lige så stille og roligt. Jeg tænker, at nu går vi ud, og så tæmmer vi nogle af de dyr, vi skal bruge til vores kibble farm. Og jeg ved, vi har, det er nogle rimelig nemme dyr til dem, så vi tager bare lige den major berries her. Og så ved jeg, der render nogle dodos rundt derovre. Er du en dame? Du er en dame. Level 145 dame dodo. Nu skal du ikke falde ud over randen her, eller? Nej. Okay, du er rimelig ligeglad. Du er jævn kold. Er det læk, eller? Der har vi gjort, den er nede. Du får 10 med, og den anden her. Du er en dreng. Der tager vi et par. Et donorpar. Vi skal have begge to. Slap af der. Skinger. Unconscious. Der vi gjort. Tag lige nogle major berries. Så får vi lige, så kommer vi i gang med vores dodofarm. Ja, vi gjorde. Og du spiser nogle bær. Du spiser to, og du kun nået så langt. Hvad sker der? Det plejer at være instant tame, de her dodos. Du får lige nogle flere bær, så. Du får også lige nogle flere bær, så. Og så tjekker vi lige den her skildpad ud herovre. Hvad er du? Er du en dame eller en fyr? Du er en dame, og du er level 5. Det er helt perfekt. Det kunne ikke være en bedre skildpad. Ja, rolig. Og nu også nede. Bum. Ej, det er jo nemt. Det er dejligt. Hvor er det sødt. Bum. Tag lige 20 bær her. Jeg tænker, vi det nok. Skal vi se? Nu sidder vi fast i et eller andet. Er der flere dyr her, vi kan tæmme? Eller hvad er det? Det var nok det. Vi har ikke rigtig bygget noget på den her side nu. Det kunne være, at jeg skulle overveje at bygge på den her side i stedet, for der er meget mere lige plads, jo. Det tror jeg lige, jeg vil lege med min single plads. Nej. Nej. Vi er ikke her. Hvorfor er det død nu? Skal jeg skrive det? Hvordan? Du er ikke venner.
Okay, du havde en ven der. Kan vi ramme sådan en her? Det kunne vi snilt. Au, au, au. Hvor mange venner havde du? Hvordan? De er nede. Okay, kan vi lige få deres kajten? Jeg vil gerne have deres kajten. Kajten har vi ikke så meget af. Hvad jeg skulle til med et eller andet kajtendyr også? Hvor blev den vi dræbte af herovre? I don't know. Der er en der. Thank you. Give me all your kajten. Okay, der var ikke flere dyr her. Helt fint. Jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg skulle bygge den næste bygning, den store bygning over på den anden side, men jeg tror, jeg vil lege med at bygge den her i stedet for. Åh, vi har vores dodos op. Den ene er. Fordi der er meget mere lige plads her, og vi skal bruge sådan lige areal. Og det var sådan lige knepen nok, det vi havde på den anden side, men det var nok. Så jeg tror, vi gør det her i stedet for. Det var mega fedt, så kommer der også se ud mod kysten her. Ud mod vandet. Så hvis vi kommer i sit piratskib, så kan vi skyde det med kanoner. Åh, det kunne være okay, slap af. Det kunne være fedt. Okay, så vi har to dodos oppe. Ja, rolig. Vi skal også have skildpadden op. Lad os lige se, hvordan det går med den. Hvordan går det med dig, skildpadde? Det går jævnt, fint. Okay, så det er en start. En god start. Jeg ved ikke helt, hvor de skal være nu, vores æggedyr. Men jeg tror lidt, vi tager dem herover. Det ved jeg ikke helt. De kan også godt være herovre. Den eneste grund til, at de ikke skulle være herovre, er, at vi ikke rigtig noget til at beskytte dem herovre. Men i så fald, så selvfølgelig bare lige tage en kano herovre eller sådan noget. I don't even know. Jeg ved det ikke. Rolig. Jeg skal nok finde plads der. Okay. Der var jo lige lidt lag ud over der. Okay, det er første skridt også til at få Dodo Farm op igen der. Eller min fan Dodo Farm op igen. Det er godt klar, ikke dudes? Nu begynder vi snart at have Dodos igen. Vi har allerede to nu. Okay, kan I komme herover? Det var fedt. Jeg ved ikke med skildpadden, det kan vi sikkert ikke få herover. Lad os lige få jer to væk herfra. Like. Okay, vil lige Rasmus blive der? Hvad jeg skulle lave en Fjomia sad. Det virker bare så spild anchor points at bygge en Fjomia sad. Men når man så den sådan noget nemmere at flytte rundt på. Der er bare lort over det hele her. Okay, og Miki, kan du vende en gang her? Det kunne være fedt. Flytter dig lige her. Alright. Og Rasmus, kom lige med her. Kom lige med herned, Rasmus. Det er så meget nemmere, hvis du lige kommer med herned. Boom. Lort, Rasmus. Det vi gjorde. Okay, og så har vi vores dodos. Vi skal have en sadel til vores dodos. Det kunne være så fedt at ride på en dodo. Det kan vi ikke. Kom herover. Kom her, bassmand. Level 213 dodo. Vi er næsten perfect tamed 145 dodo. Det var helt åndssvagt. Hvorfor har vi det? Okay, I skal i hvert fald stå på passive. Det er stensikkert. Fordi nogle gange oplever, at der spawner et eller andet dernede, så løber alle mine dyr ned for at angribe det. Og så hvis jeg er rigtig uheldig, så løber dyret væk ud over klippen. Og så følger alle mine dyr efter. Det er sådan lidt nederen. Men nu har vi, det har vi gjort, dodos. Alright. Det har vi gjort. Kan vi få vores første æg? Det kunne være fedt, hvis vi kunne få vores første æg også. Så har vi vores skildpadde her også. Hvor langt er den? Den var næsten op, hva'? Er du snart tæmmet, eller? Skal det ske? Okay, den er snart tæmmet. Lad os lige se, hvad vi har dyr. Vi har næsten ikke noget mad at drikke. Lad os lige se, hvad vi har dyr udenfor her, som vi også kunne tæmme. Jeg tænker, vi skal også have en parasaurus. Og dilor. Vi skal have dilor. Vi skal så meget dilor. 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 Og lystrosaurus, og vi skal også have en lystrosaurus æggefarm. Ikke en mail, den gider jeg ikke. Den er nederen. Du har også en nederen. Level 120 mail, men mail kan vi ikke bruge. Okay. Er der slet ikke noget? Der plejer bare at vælte os i dilor. Nu er der bare 0. Okay, der er en dilor herovre. Se. Men der er ikke et eller andet, der vil spise med, at der er faktisk en skorpion der. Jeg føler mig sådan rimelig sårbar. Der er alle dilorerne jo. De har også slået med baggy, og det kommer de til at fortryde. Nogen kommer i hvert fald til at fortryde det. Var nogen high level til mand? Ikke hvad jeg lige kan se i hvert fald. Jeg overser ikke en level 145 eller sådan noget. Men det er fint nok. Okay, så heroppe har vi et par parasaurs. Lad os lige prøve at se, om vi kan få en af dem ned. Eller to. Vi kan gerne have en han og en hund. Han og en hund parasaur. Fordi så kan vi tæmme raptor. Wild female parasaur 115. Vi ses, mate. Nej. Det var federe, hvis du løb den anden vej. Ej, den løber så meget den forkerte vej. Nej, du kommer alt for langt væk nu. Okay, hvis jeg nu stiller mig her, løber du så den anden vej? Du er ikke en strus. Nej, nu løber den anden vej. Ikke hen til bjørnen. Ej, en dum idé at løbe hen til bjørnen. Den kan altså godt blive vred. Okay. Du skal ikke blive vred på mig. Og der er en dilo også. Lad os lige gøre den sur på os også. Nej, sur på os. Du skal ikke sprøjte det der lort på mig. Okay, den er nede. Dilo.
Kan du komme herover? Kan du gå ned herover sammen med den her? Det var fint. Hvor level er du, homie? Men det er meget. Du skal ikke spise den der. Jeg går fuldstændig meget på stedet, den der. Okay, du er nede. Og du er en male. Du er... Ej, vi vil faktisk gerne have en male. Så... Okay, vi beholder den. Okay, så jeg tæmmer lige lidt flere dyr her, dudes. Og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og det her, dudes, det er starten på vores æggefarm. Vi har 4 dodos, en han og 3 females. Jeg fandt level 150. Hvor er du henne? Du er der. Level 150 dodo. Mega nice. 220 dodo. Næsten perfect team dodo. Så har vi 3 dilos. En han, 200. Så har vi en hund, parasaur. Vi skal have en han også. Og så har vi 2 skildpadder. Jeg tænker, vi skal have en hanskildpadde og en han parasaur. Og så er vi nok på de her starterdyr. Jeg tænker, vi også gerne have nogle lystrosaurer, for lystrosaurerne lægger æg til mange af de nye dyr. Det er en god idé at have æg for de nye dyr, for man ved, at ofte, når der kommer en ny dyr i ark, så skal man bruge ægene for de dyr, som man som kom i en sidste update for at tæmme. Og så tæmmer jeg også lige ham her. Er den ham? Tæmmer jeg også lige ham her. There we go. Pick up. Og så har vi, det første gang, jeg har tæmmet faktisk en... nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. En kombi. Det første gang, vi har tæmmet en kombi. Den er mega sød. Den er mega... Jeg ved ikke, hvad den er. Den er ikke særlig køn. Men den sidder her, den hygger sig. Og håber, at den kan fortælle andre kombier, at jeg er god nok, og de ikke behøver at springe på mig. For de er vildt irriterende. Lad os prøve at se, hvordan det går med vores... Skal vi lige se, hvordan det går med vores ting heroppe? There we go. Om der begynder at gro noget nu. Luk døren. Luk døren! Altid luk døren, det lukker kul ud. There we go. Ja. Det begynder lige noget, mates. Og vi bruger næsten ikke noget fertilizer. Det er pretty awesome. Jeg er ret glad for det. Okay, så i morgen, for i morgen af, kan vi faktisk lave kæbel til dyr. Det bliver mega fedt. Ja, kan vi lukke døren eller? Så sker der. Alright. Så vi er fuldt op på metal. Vi skal have lavet en del stone. Jeg tror, jeg skal begynde at crafte nogle af de ressourcer, vi skal bruge til en ny bygning. Og jeg vil lege lidt mere med singleplayer-verden for at finde ud af præcis, hvor vi vil have den anden. Jeg tror, jeg kan egentlig godt lide tanken over, at vi har den på den anden side. Den er sådan rimelig hooked på. Men anyways, dudes, hvis I gerne vil se endnu mere ark, hvis I godt kan lide det afsnit, hvis I helt godt kan lide serien, og bare gerne vil se endnu mere ark, så kan I vise mig det ved at smide et like, smide en kommentar og fortælle mig, hvad I synes. Tusind tak, fordi I så med i hvert fald. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste afsnit.